Er du klar? Når jeg siger nu. 1, 2, 3, nu. Goddag, jeg hedder Barbara, og jeg vil gerne vise jer et forsøg med, hvad hedder det? Mentos. Mentos og cola. Man starter med at tage sådan en Cola Light og tage herned i noget varmt vand. I kan se, at den står og ryger lidt, og sådan, fordi den er rigtig varm. Og så skal man tage sådan nogle Mentos, og så skal man tage en piberenser, og så skal man bore hul ned igennem de der Mentos, og så skal man sætte piberenseren i og lave en bøje for enden, så de ikke kan komme ud. Og så sætter man låget her, eller det der er ikke sådan et cola-låg, men det passer dertil, så man bare kan bytte rundt på dem. Og så hiver man i den der, så kommer der en kæmpe eksplosion, hvor at colaen, den, hvis vi nu leger, at colaen står her, så hiver man, og så kommer der bare en masse cola hele vejen op her. Og grunden til, at der kommer det er, at eksplosionen kommer ud af, hvad hedder det? Det der, boblerne. Boblerne, det er CO2. Og CO2'en, den er med ned på vandform. Og så, når man så putter de her Mentos i, så bliver det til luftform. Eller ligesom luften, så bliver det bare til luft. Men når man propper den ned i, så er det vandform. Og så fylder det ikke lige så meget. Så når det bliver luftform, så fylder det meget, meget mere. Og så vil det op af flasken. Fordi det kan simpelthen ikke være der. Så flyver det op. Og det er det, vi gerne vil vise jer i dag. Okay, kan du overtage den nu så? Så skal vi lige gøre klar. Ser det rigtigt ud? Mhm. Nu skal du tænke på, at hvis det nu kommer op af flasken, så skal du kunne filme heroppe også, ikke også? Mhm. Så siger du, så har man den her med... Ja, så skruer du låget på. Så sænker du lige så forsigtigt ned her. Ja, så skruer du låget på bagefter. Så langsomt ned i, ja. Rigtig flot. Og så skruer man langsomt låget på. Ja. Har du skruet låget på? Ja. Så går vi væk her fra posen. Siger du 1, 2, 3, så prøver vi. Ja. Jeg går lige sådan lidt væk, og husk, du skal løbe væk, når den går i eksplosion. Og så kan du også lige flytte spanden. Ja, den bliver bare stående. Okay. 1, 2, 3, go! Bare tag her, og så skal jeg lige få tænder. Så det var så en eksplosion. Man kan se her, der ligger en masse cola. Og så kan man se her, at det er sådan lidt, der er godt nok lidt tilbage. Og så er der helt vådt her, det er cola. Og så kan I prøve at se på den her pose her. Ja, den er sådan rimelig dækket til med cola. Det er sådan lidt, ja. Hej. Vi ses til et nyt forsøg næste gang. Hej.